Mads Kålund, efter 3 år i Nykøbing FC har du sidste hjemmekamp her på søndag. Hvordan er det? Ja, det bliver lidt vemodigt, vil jeg sige. Jeg glæder mig til det, fordi at, det bliver fedt at slutte ordentligt af dernede. Forhåbentlig kan vi tage en sejr, men selvfølgelig bliver det vemodigt. Du kom til klubben som ung spiller fra Lyngby. Hvad har Nykøbing FC gjort for dig som spiller? Rigtig meget. Altså, det var der, jeg fik min første, hvad kan man sige, minutter som senior for alvor. Det var her, hvor jeg kom ind på holdet og ligesom etablerede mig som seniorspiller og fik chancen under Jens. Så det har været rigtig vigtigt for mig at komme herned, og det har været en rigtig god tid. Og hvis du skal pege på et højdepunkt for din tid i klubben, hvad vil det så være? Jeg vil selvfølgelig sige min debut mod Næstved i første division. Der vinder vi faktisk 1-0 deroppe, og fansene var glade, og der var mange fans med, så det var rigtig fedt. Og så også da vi slår Viborg her i efterårssæson 3-0. Det synes jeg også vidner om kvalitet og vidner om, hvor meget klubben har rykket sig. Bare på den tid, jeg har været her også. Hvad kommer du til at savne mest ved at have din daglige gang her i klubben? Jamen, folk rundt om klubben og alle mine holdkammerater. Det er et rigtig specielt sammenhold, der er hernede, og alle vil hinanden det bedste. Så det er uden tvivl det, jeg kommer til at savne mest. Og nu er det jo farvel til Nykøbing FC om 2 kampe. Ser vi dig igen i trøjen hernede? Det håber jeg da. Det ved man jo aldrig, hvordan det sker. Men jeg har været rigtig glad for at være her, og jeg vil ikke have noget imod at komme tilbage på et tidspunkt.